har det meget bedre efter at have fået medicinen. Og jeg har fået mere bevægelse i min krop, hvilket har gjort, at jeg kan køre i kørestolen for første gang i år. Det får mig til at føle, at jeg har lidt mere kontrol over livet. Magnus starter behandling med Spinraza for 1,5 år siden. Og måske allerede 3 dage til en uge efter behandlingen, begynder vi at se, at han egentlig får lidt tabt bevægelse tilbage. Fra at Magnus hele sit liv har mistet funktioner, ikke? Fra måske han var 1,5 år og frem, ser vi pludselig, at det har vendt. Ikke? Det er dejligt. Jeg har kendt Magnus i 18 år, og jeg er utrolig forbavset over at se Magnus nu. Han var liggende for år tilbage, da jeg så ham. Og i dag der er han siddende, og han styrer selv sin kørestol og kan klare sig uden at have hjælper rundt omkring i huset. Det er jo fuldstændig fantastisk, at det har kunnet lade sig gøre. Så der er ikke tvivl om, altså at den medicinske behandling, han har fået, den har gjort ham til et selvstændigt individ. Jeg har lidt opgivet at få det i Danmark. Den diagnose giver ikke mig en mulighed for at trække vejret selv. En respirator bliver derfor ens gode ven. Så kan man godt blive rigtig ked af det, når myndighederne pludselig bruger respiratoren imod sig. Det er svært at forstå. Jeg synes faktisk, at Medicinrådet er utroligt arrogant. At komme med udtalelser om, at den her medicin ikke har betydning for en person som Magnus. Jeg fatter ikke, hvor de får det fra. Men de udtaler sig om noget, hvor der ikke er lavet medicinske forsøg, fordi det er der ikke på den gruppe, som Magnus tilhører. Og alligevel så siger de, at det her ikke er noget, der kan bruges til Magnus. Det er farligt. Vi har et godt liv, og vi havde accepteret, at der aldrig kom nogen behandling. Men når muligheden så er der, og ens barn får lov til at få det, det har givet noget energi i familien. Jeg kunne ikke forestille mit liv uden medicinen.